større og større under mig. The time is moving faster and faster, a cliche of the mass media. But I want to suggest that this is not a perceptual illusion or a cultural mirage, that this is actually happening. The higher dimensional perspective on reality. Hvis du prøver at tage min hånd, vil du høre, at jorden skal åbne sin mund. I et brøl fra sit indre boblende ildhav, hver tårn, hver Statoil tankstation, brosten. Poetry, song, story. Hver mast og tanke, hvert ord sagt, sten tydeligt, sten småt, som tro vil mødes, tro på mig, at det vil danse, tro på mig, det vil danse rundt og rundt og rundt og rundt og væk og op og rundt og væk. It's not just, blowing smoke in the sense of it's a nice idea, or it's like a religious idea, like saying Jesus loves you and so feel all right about yourself. It isn't like that. It's a theory about reality that has teeth. Hun har siddet på en bænk og stirret på et efterårstræ. Lige så længe som det tager en ny, udklækket fugleunge at fatte, at hvad den troede var verden, var indersiden af en æggeskal. Hun har udset sig et blad, og chancen for at se det nanosekund, hvor det knækker fra grenen og begynder sit fald. Hun har før set en solsikke neje på månen, 2 baner coke på et værtshustoilet. Hun har set vand græde. Det er så simpelt. En dag i København. Et blad, et træ. If you place your bets on male-dominated institutions based on consumer fetishism, propaganda, classism, and materialism, then God help you should call your broker. En smilende mand i et hav af grin og til bunden. Han er netop tilbagevendt fra Helmand. Hvordan var det så, spørger jeg. Og han smiler og løfter glasset. Han siger, fint. Forestil dig følgende. En dråbe, og den falder. Men der er ikke vægge eller loft. Som en lille bitte satellit i ydre rum. Hvor længe kan vand falde, før det giver op?